Vabbè. No, yeah. Come on, Lilian. Come in, Lilian, come in. Come in, come in, come in, come in. Bare kæmpe, Mille. Bare kæmpe, Mille. Bare kæmpe, Mille. 3-2. 3-2. Come on, come on. Stærk, Mille. Godt spil, Mille. Mille. Come
Øj, godt kæmpe, Mille. Godt kæmpe, Mille. Kom, man. Kom, Mille. Ja, det var dejligt. Det var dejligt, ja. Det var godt, Mille, at blive ved, at du har skidt. Det er lidt for store. Okay. Kom ind, Maja. To. Det er lovligt. Ja, ja, det er bare sådan et par point med det. Ja. Kom, Mille. Kom ind, Mille. Kom ind, Mille. Du kører også med timeout med fire. Jo, jo, jo. Det er fint, Mille. Kom ind, Mille.
kommer han. Op, Mille. Kom ind. Tak så meget, Mille. Tak så meget. Kom ind, Mille. Kom ind. Millions.